Hej, mit navn er Poul Guldborg, og jeg er rådgiver inden for kundeservice og kommunikation. Jeg har for eksempel rådgivet den danske 7-Eleven-kæde til at blive den 7-Eleven-kæde i hele verden, som yder den bedste kundeservice. Jeg vil også gerne hjælpe dig og din virksomhed. 2 ud af 3 kunder, der handler i en butik, de kommer aldrig tilbage og klager over det, som de er utilfredse over. De bliver simpelthen bare væk, og det er forfærdeligt. Hvad endnu værre er, at de faktisk kan finde på at fortælle op til 10 andre personer, hvad det var, de var utilfredse med, så de her 10 andre personer også bliver væk. Og det er katastrofalt, både for din virksomhed og især for jeres bundlinje. Jeg vil gerne lære dig og dine medarbejdere, hvordan I yder den bedste service. Jeg vil gerne fortælle jer, hvad det er for 2 ting, I altid skal have styr på for at undgå kundeklager. Jeg vil gerne sikre jer, at I får lov til at komme helt op i Champions League, når det handler om kundeservice. Det eneste, du skal gøre, det er at reservere 3 timer af dit liv til at være i selskab med Business Center Bornholm og mig. Det er den 26. oktober, og det er fra kl. 15 til 18, og så er det fuldstændig gratis. Jeg håber, vi ses. Poul, hvad er god kundeservice? Ganske kort, så er god kundeservice, at man overgår kundens forventninger hver gang. Overgå forventningerne. Hvorfor det? Fordi hvis vi kan servicere folk endnu bedre, end de forventer, så er det, de får den der helt unikke oplevelse af at føle sig specielle, de føler sig værdsat, og så er det, de kommer tilbage for at få den oplevelse en gang til. Hvordan omsætter jeg så kundeservice til indtjening? Jamen, det skal du sådan set ikke omsætte, fordi god kundeservice bliver automatisk indtjening. De steder, hvor man får den gode behandling, der vender man tilbage som kunde, uanset hvilken type virksomhed det er. Og ikke nok med det, man anbefaler også stedet til andre. Hvorfor er god kundeservice så vigtig for mig? Fordi det kan fuldstændig ødelægge din forretning, hvis ikke du er god til det. Det er sådan, at hvis man tager for eksempel restaurationsbranchen, så har vi alle sammen oplevet at få en dårlig bøf, måske på en restaurant. Hvis vi så gør tjeneren opmærksom på det, og det er en dygtig tjener, som siger, det er godt nok ked af, nu skal jeg lige sørge for at få den lavet om, og han siger, jeg giver jer lige et glas vin på husets regning, så er kokken tilgivet. Men verdens bedste kok kan ikke redde en dårlig tjener, som giver en uhøflig eller en uopmærksom betjening. Og derfor er kundeservice hammervigtigt inden for alle fag. Ja, inden for alle fag, men hvem har egentlig brug for god kundeservice? Jamen, det har alle. Du kan ikke drive en forretning uden at yde god kundeservice. Om det så er en internethandel, så skal du stadigvæk servicere dine kunder. Det nytter ikke noget, at du sender varerne 3 uger efter, at de er blevet beskilt. Så uanset hvilken type forretning eller virksomhed man driver, så er det hammervigtigt, at man yder den her gode kundeservice. Fordi det er den, der er årsag til de utilfredse kunder. Næsten altid. Ja, og utilfredse kunder, hvad gør jeg egentlig ved dem? Dem behandler du, som om de var konger. Det er sådan, at 2/3 af alle mennesker, der handler i en butik, som er utilfredse med noget, de har købt, de kommer faktisk ikke tilbage og klager. Så når der endelig er en, der gør sig umage og kommer tilbage og klager, så handler det faktisk om at give den person en rigtig udsøgt behandling for at vinde kunden tilbage og gøre ham til en god ambassadør. Og det kan faktisk godt lade sig gøre. Hvad får jeg ud af at høre på dig de her 3 timer? Du får nogle helt konkrete tips og tricks til, hvordan du yder den gode kundeservice, så du bevæger dig helt op, ikke bare i Superligaen, men i Champions League, hvis du altså går hjem og bruger min råd i din virksomhed. Og det vil sige, at du relativt hurtigt kan få tilfredse kunder og flere kunder og en bedre bundlinje.